Hej Clara. Jeg har hørt, du leaser på GoMore. Det er rigtigt. Hvorfor har du valgt at lease på GoMore? Jamen, jeg har valgt at lease på GoMore, fordi at det er nogle skarpe priser, og at forsikring og service er inkluderet. Det gør det lidt nemmere i mit budget. Jeg har hørt, at man også kan leje sin bil ud på GoMore, når man leaser. Ja, det er rigtigt. Jeg lejer faktisk selv min bil ud. Jeg lejer den ud sådan cirka 7-10 gange om måneden, og det giver mig omkring 1.800 kroner, som jeg kan trække lige for leasingydelsen. Er du ikke bekymret for, at der sker noget med din bil, når du lejer den ud? Jo, i starten tænkte jeg meget over det, men bilen er forsikret, når den bliver lejet ud, og det er simpelthen GoMore, der står for den del af det, så jeg har ingen bekymringer i det. Så al forsikring foregår igennem GoMore? Al forsikring fungerer igennem GoMore, så det har intet med min egen forsikring at gøre, når jeg lejer bilen ud.